Jamen, jeg tror så småt, at vi kan gå i gang. Hjertelig velkommen til dette webinar, som afholdes af os inde hos Nordic Sustainability, som her til morgen kommer til at handle om, hvad virksomheder kan gøre her, når anden bølge af CSRD-rapporteringen den rammer. Vi har en times tid sammen, og vi glæder os over, at der er så mange, der er mødt op her til morgen. Så ja, tak for det. Det er, der har set nogle af vores webinars tidligere, vil nok bemærke, at det er et af de første webinars, som vi har holdt på dansk. Så det er også endnu en grund til at glæde sig over, at vi kan snakke om CSRD og ESRS sammen her i dag. Jeg er ikke alene til at byde velkommen i dag. Med mig har jeg min kollega Leila og min kollega Andreas. Leila har været i Nordic Sustainability siden starten af 2023 og har tidligere siddet i Ørsted. Derudover har hun også siddet i Udenrigsministeriet i Californien, hvor hun har siddet i deres energi- og klimateam. Og min sand, om hun ikke også har arbejdet for Dansk Industri. Hun har læst cand.polit fra KU. Andreas, han er studentermedarbejder herinde, har været her i cirka 6 måneder og læser strategi, ledelse og organisering på CBS. Mit navn er som sagt Benjamin Brink, har været her i cirka også et halvt års tid og kommer med en baggrund fra CBS og har ligeledes undervist i ESG-rapportering på blandt andet IBA Kolding. Sådan helt overordnet set så dagsordenen fra i dag, det er, at når jeg lige har budt velkommen, så vil Leila tage os igennem første del, hvor vi introducerer, så at sige, hvordan CSRD og ESRS de rammer i anden bølge. Derefter vil Leila tage os igennem, så at sige, hvordan man forholder sig til arbejder i værdikæden, det som man kalder S2, altså et af de emnespecifikke standarder, der er i ESRS. Dernæst får jeg ordet tilbage og vil demonstrere nogle af de værktøjer, som vi har god erfaring med, kan hjælpe virksomheder i virkeligheden på deres rejse med at lave blandt andet den her dobbeltvæsentlighedsanalyse, som er et af omdrejningspunkterne i hele ESRS'en. Til sidst så kommer vi til at snakke lidt omkring, så at sige, det acceleratorforløb, vi har udviklet, som kan være en mulighed for virksomheder til at komme godt fra start med deres ESRS og CSRD-rapportering. Vi har også sat lidt tid af til spørgsmål, fordi det ved vi ofte, at det kommer. Og på den note, så skriv endelig gerne jeres spørgsmål løbende i chatten. Andreas, som sidder ved siden af mig, han kommer til at besvare dem løbende, der hvor han kan, og ellers så kommer vi til at samle til bunke, og så vil vi tage dem i plenum til allersidst. Så skriv endelig gerne jeres spørgsmål i chatten. Det er også vigtigt for mig at nævne, at det her webinar det vil blive optaget og vil blive delt på YouTube efterfølgende, hvor I også kan finde vores andre webinars, som vi har afholdt. Og sidst men ikke mindst, så vil vi sende de her materialer ud til jer på mail efterfølgende, så der er ikke behov for at sidde og screenshotte alle de sider, vi viser, men I kan roligt læne jer tilbage og så sidde ved tasterne, hvis der er nogle spørgsmål. Men for lige at tjekke, at chatten virker, så vil vi gerne bede jer om at byde ind med, hvad du ser som den største udfordring ved den kommende CSRD-rapportering. Jeg kan se, at der er nogle af jer, der har så at sige, markeret. Vi kan ikke aktivere, sådan, så I kan sige noget, eller sådan, så I kan tænde jeres så at sige, kamera. Så endelig, hvis der er nogle spørgsmål, så skriv dem rigtig, rigtig gerne i chatten, så skal vi selvfølgelig nok besvare dem. Jeg tror, det var det for mig for nu. Jeg vil give ordet videre til Leila, som vil tage os igennem, så at sige, hvad man skal vide i forhold til første del af CSRD og ESRS. Introduktion, Benjamin. Så nu giver jeg en introduktion til CSRD og ESRS. Og med de her nye EU-rapporteringskrav for bæredygtighed, så er det en ny størrelse af rapportering, vi har at gøre med. Og hvorfor er den her nye rapportering inden for bæredygtighed så skelsættende? Det er, at vi nu kigger på mange flere bæredygtighedsemner og en langt større grad af data, end vi før har set. Og de her nye EU-rapporteringskrav bevæger sig væk fra at være et rapporteringsforum, der før i tiden har været drevet enormt meget af frivillige rapporteringsstandarder, til nu at være ved lov for rigtig mange virksomheder, og netop indebærer en langt større omfang af de her bæredygtighedsemner og punkter, som virksomheder skal rapportere på, end førhen set. Og for at få en forståelse af, hvordan alle de her ord, CSRD og ESRS egentlig hænger sammen, så har EU en plan om at være klimaneutrale i 2050, som I måske også kender som The EU Green Deal. Og herunder er der fastsat et rapporteringsdirektiv, nemlig det her CSRD, som står for Corporate Sustainability Reporting Directive.
Og under den, så er der den her mekanisme for hvad og hvordan man skal rapportere, som er ESRS'erne, nemlig de her European Sustainability Reporting Standards. Og hvis vi lige dobbeltklikker lidt på dem, fordi omfanget af dem er rigtig brede, og det er nemlig en langt udvidet mængde af bæredygtighedsemner, vi nu ser på. ESRS'erne de består af de her 2 tværgående standarder, nemlig ESRS 1 og ESRS 2, som er de generelle krav og oplysninger. Så er der de her 10 sektoragnostiske standarder, som er de her emnespecifikke standarder på tværs af ESG, som står for Environmental, Social and Governance. Så på dansk så er der 5 af de her miljømæssige standarder. Det er emner såsom klimaændringer, forurening, vand- og havressourcer, biodiversitet og økosystemer og cirkulær økonomi. Så er der 4 under det sociale, så det er ens egen arbejdsstyrke, ens arbejdstager i værdikæden, berørte samfund og forbruger og slutbruger. Og så til sidst så er der 1 ind under G, som er ens ledelse, som omhandler virksomhedens adfærd. Og ud over de her emnespecifikke standarder, så er der også nogle sektorspecifikke standarder, som ikke er udkommet endnu, men forventes at frigives i 2026. Og EFRAG, som er The European Financial Reporting Advisory Group, de afholder en række webinarer lige nu, løbende, som vi følger rigtig grundigt med i. Yes. Og virksomheder de bliver omfattet af CSRD og ESRS i 4 bølger. Den første bølge skal rapportere på det her indeværende rapporteringsår, så nemlig her i 2024 med deres første rapportering i 2025. Og det er alle de børsnoterede virksomheder med over 500 medarbejdere. Så er der virksomheder i anden bølge, som skal rapportere på regnskabsåret 2025 med deres første rapportering i 2026. Og de skal opfylde, for at være her i den her anden bølge, så skal man opfylde 2 ud af 3 af de her krav. Et af dem kan være, at man skal have over 250 medarbejdere. Det andet er, at man skal have en omsætning, som overstiger de 40 millioner euro, eller en balance på over 20 millioner euro. Og det skal lige siges, at der lige nu er et lovforslag om at ændre på de her størrelsesgrænser for, hvornår man er, for hvilke ting, de her 3 punkter, man skal opfylde, på grund af den information, der har været. Og forslaget, det lyder på, at man har en 25% forhøjelse af både balancen og omsætningen. Men de ændrer ikke på det antal medarbejdere, det kræver. Og de forventer, at det her det vil træde i kraft med tilbagevirkende kraft fra 1. januar. Den 3. og 4. bølge er SMV'erne først, og så den 4. bølge, det er ikke-europæiske virksomheder, som har en større omsætning uden for EU. Og vi zoomer i dag så ind på de virksomheder, som er her i anden bølge, altså dem, der skal rapportere i 2026, baseret på regnskabsåret 2025, da man som virksomhed i den her gruppe i dag står rigtig godt til at kunne opbygge det rigtige rapporteringsstruktur og få gang i de rigtige værktøjer, så man kan få dem på plads ved udgangen af det her år, så man er klar til at rapportere på næste år. Så hvis vi lige klikker på dem, det at være omfattet af anden bølge, det har både sine fordele, men også nogle udfordringer. Og nogle af fordelene er, at hvis man starter nu, som sagt, så får man skabt sig et stærkt fundament, så man har alle strukturer på plads til at kunne rapportere, baseret på næste års regnskabsår. En anden ting er, at der er allerede virksomheder fra første bølge, der begyndte at rapportere, som man så kan lade sig inspirere af. Og der er til med nogle af de her first movers i Danmark, der faktisk allerede nu er kommet ud med nogle af deres indledende svar på deres dobbeltvæsentlighedsanalyse og metode. I kan allerede nu kigge hen imod sådan nogle som Ørsted, Mærsk, Carlsberg, bare for at nævne nogen. Og sidst så forventer vi, at en sidste fordel er, at de her implementeringsguides for, hvordan du for eksempel udfører din dobbeltvæsentlighedsanalyse fra EU, vil være på plads ved den her tid. Dog så kommer det også med nogle udfordringer, og baseret på vores erfaring, så har de virksomheder, som er i anden bølge, har ikke de samme kræfter eller ressourcer, da de af natur
er mindre. Og mange gange dem, der sidder og arbejder med bæredygtighed, har rigtig mange ansvarsområder, eller måske de er en one-man army og virkelig løber med meget. Og selvom at vi så forventer, at de her implementeringsguides vil være på plads, så oplever vi, at der stadig er et stort behov for en hjælpende hånd til at have nogle af de her strukturer på plads og få skabt nogle af de her ret omfattende værktøjer. Og hvordan vi løser og arbejder med de her udfordringer, det er noget, som vi vil komme ind på lidt senere. Hele omdrejningspunktet på ESRS, det er, at man skal udføre den her dobbeltvæsentlighedsanalyse. Og her så kigger man på en række forskellige bæredygtighedsemner fra 2 dimensioner. Man ser både på virkningsvæsentligheden, altså væsentligheden fra ens virksomhed, de impacts, man kan have, både positivt og negativt på planeten og samfundet. Og så ser man også på virkningen indadtil, altså ens finansielle væsentlighed. Så her kigger man på finansielle risici og muligheder, der kunne være for ændringer i samfundet ind på ens virksomhed. Næste. Godt. Så at lave en dobbeltvæsentlighedsanalyse er en start til en længere bæredygtighedsrejse. Når virksomheder har lavet deres dobbeltvæsentlighedsanalyse, så ved de, hvilke prioriteringsemner, der er mest vigtige for ens virksomheder at se på, og hvilke data man skal rapportere for. Så derfor så er dobbeltvæsentlighedsanalysen fundamentet til at forankre mere langvarig og strategisk arbejde med ens mest væsentlige ESG-emner. Og for at det her det kan ske, så indebærer det, at man skaber et link mellem ens bæredygtighedsemner og ens forretningsmodel. Man skal få etableret strategiske initiativer ved, at man sætter nogle mål, man får fastsat nogle politikker og nogle processer, og så til sidst, at man kan få mobiliseret ens organisation ved at få etableret en ledelsesstruktur, så man kan få udarbejdet hele ens bæredygtighedsstrategi. Og vi arbejder enormt meget med at gøre CSRD mere operationel og bruge de resultater og læringer, man får gennem den her større øvelse, som det er at lave en dobbeltvæsentlighedsanalyse, så man netop kan arbejde strategisk med de her væsentlige ESG-emner. Og det er det netop noget, som CSRD faktisk lægger op til, hvis man åbner øjnene op for, at det ikke bare, men er en rapporteringsøvelse. Og vi kan love jer for, at når man gør det, så bliver øvelsen også en hel del sjovere. Sidst så vil jeg opsummere, hvad vi ser af nogle af de tendenser, som ESRS og CSRD det pålægger virksomheder. Og vi ser, at der generelt er de her 5 nye tendenser, som det kommer med. En af dem, det er, at den her dobbeltvæsentlighedsanalyse, netop det her med, at man både ser på den indadtil og udadtil påvirkning på forskellige bæredygtighedsemner. Så er det her med, at nu er hele værdikæden i fokus på tværs af leverandører og leverandørniveauer. Så er der det her nu link mellem ens mest væsentlige bæredygtighedspåvirkninger og ens virksomhedsstrategi. Og så er der gennemsigtighed, som er meget mere i fokus her. Så man skal rent faktisk beskrive, hvordan man er kommet frem til ens resultater, og hvilke løsninger, og sådan, hvilke metoder man har brugt for at finde frem til ens løsninger. Og til allersidst, så er der også den her udvidelse af datakapacitet, så vi ser, at det er langt større mængder af data, som virksomheder nu har brug for at kunne rapportere fyldestgørende på CSRD. Det var alt sammen lidt en introduktion til ESRS og CSRD og det at være under en bølge. Nu vil vi så dykke lidt ned i en af de her 10 standarder. Så i starten så nævnte jeg, at vi havde de her 10 forskellige emnespecifikke standarder. Det her det er så den omhandlende arbejder i værdikæden. Og hvorfor vi vælger at tage fat i S2 er, at vi har erfaring med, at virksomheder de ofte mangler viden og bliver en smule overvældet, når man nu hører, at man skal rapportere på hele ens værdikæde. Og for at vi kan demystificere det lidt, så skal vi starte med lige at forstå, hvad er der egentlig inde i den her standard. Så arbejdstager i værdikæden, det dækker blandt andet over de arbejder, som er på ens egen produktion, men som ikke er en del af ens egen arbejdsstyrke. Så det kan fx være, hvis man har ansat selvstændige eller sådan nogle som konsulenter som os. Så er det ens arbejdstager i både ens opstrøms og nedstrøms værdikæde.
Så det kan fx i ens opstrømsværdikæde, så er det de arbejdstager, der er med til fremstilling af ens produkt, hvor nedstrømsarbejdere er mere dem, der har at gøre med efterbehandlingen af ens produkt, eller logistikken er at transportere ens produkt. Så har det også at gøre med de samarbejdspartnere, man har, for eksempel hvis man er involveret i noget joint ventures. Og til sidst så fokuserer den også på, hvis der er nogle særlige sårbare grupper inden for de her kategorier, som jeg lige har nævnt. Så det kan for eksempel være, hvis der er nogle migrantarbejdere, eller nogle andre minoriteter, eller unge mennesker, som man skal have særligt fokus på. Og når man så laver sin dobbeltvæsentlighedsanalyse, så er der nogle forskellige bæredygtighedsemner, som er i fokus i den her standard. En af dem, det er arbejdsvilkår. Det andet, det er lige muligheder og lige behandling og muligheder. Og til sidst, så er der så også andre arbejdsrelaterede rettigheder. Og under arbejdsvilkår, så er det sådan noget som sikker beskæftigelse, arbejdstid, tilstrækkelige lønninger osv. Under ligebehandling og muligheder ser I sådan noget så som ligestilling mellem køn og lige løn. Og I kan også se under arbejdsrelaterede rettigheder, så har vi at gøre med sådan noget som børnearbejde, tvangsarbejde, rette til privatliv osv. Og alle de her emner, det er nogle, man kigger på, når man laver sin dobbeltvæsentlighedsanalyse. Og nogle af de problematikker, vi ser, at virksomheder ofte løber ind i, er den her dataudfordring, når det kommer til ens arbejder i ens leverandørkæde. Fordi det er nemlig rigtig svært, eller kan være rigtig svært, at vurdere eller bevise, om man rent faktisk bidrager til en positiv eller en negativ påvirkning eller ej, jo længere op eller ned af ens værdikæde man kommer, fordi man netop har mindre kontrol over ens værdikæde længere op og ned man går. Og for at løse de her udfordringer, så er det først og fremmest enormt vigtigt, at man skaber sig et overblik over ens værdikæde, for at kunne identificere, hvilke aktører, der ligger under hver aktivitet, man har. Og derfra, så kan man så identificere, hvis man har nogle aktiviteter eller nogle brancher i ens værdikæde, der kunne forårsage eventuelt hotspots for specielt negative bæredygtighedspåvirkninger. Det kan fx være, hvis man ved, at man har noget udvinding af olie- eller minearbejder, som man skal have specielt fokus på. Og man kan så få skabt sig en idé om, hvilke påvirkninger der er, ved at kigge på nogle af andre industristandarder og guides, der er for de virkninger, der kunne være inden for de her industrier, som der ligger i ens værdikæde. Og for at man ikke bliver helt slået ud af den mængde, ens værdikæde dækker og påvirker, så er det rigtig vigtigt at forstå, hvad det egentlig er, man skal rapportere på under den her standard. Så når man har lavet sin dobbeltvæsentlighedsanalyse og fundet ud af, hvilke subemner under ens arbejdsvilkår, lige muligheder og rettigheder og de andre arbejdsrelaterede rettigheder, der er væsentlige for ens virksomhed, så skal man nemlig kun rapportere på kvalitative rapporteringskrav. Nu siger jeg kun og kun, det er stadig en del, men der er kun fokus på kvalitative rapporteringskrav. Så det vil sige, at det omhandler ikke at for eksempel tælle antallet af kvinder og mænd i ens værdikæde, eller præcis at vide, hvor mange timers overarbejde der er. Men nærmere at få skabt sig og forklaret, hvilke politikker man har for at forebygge eller afbøde ens påvirkninger, eller de foranstaltninger, der er truffet eller planlagt for at forebygge, at negative påvirkninger sker. Og sidst en forståelse af, hvorvidt og hvordan man kan spore den her effektivitet af de foranstaltninger og politikker, man har for at håndtere ens væsentlige virkninger, risici og muligheder, man har identificeret. Og vi håber, det afmystificerer lidt det store spørgsmålstegn for, hvordan man håndterer de her arbejder i værdikæden. Og så videre til dig. Tusind tak skal du have, Leila, for den rigtig, rigtig fine gennemgang. Vi beklager først og fremmest lige, at vi havde lidt tekniske udfordringer i starten med, at chatten ikke virkede. Det virkede ikke til, at Leila lagde mærke til, at du kørte derudad, så det var rigtig, rigtig fint. Men også bare tak til alle jer, der så er begyndt at melde ind i chatten. Og jeg tænker, om vi måske lige skal tage et enkelt spørgsmål, fordi det leder faktisk, det er ligesom om, at Sanna og jeg ligesom har koordineret det her på forhånd. Det havde vi godt nok ikke.
Men Sana spørger, eller skriver, at en af de store udfordringer, som vedkommende ser, det er så at sige den her manglende metodologi. Nu skriver det i jeres branche, det ved jeg ikke lige, hvad for en er, men jeg tænker sådan helt generelt, det der med, at virksomheder alle sammen finder på deres egne metoder for, hvordan det her det skal gøres. Og det er noget af det, vi vil snakke til nu her. Jeg vil sige, at nogle af de andre spørgsmål, som er kommet i chatten, bliver endelig ved med at skrive. Men dem vil vi tage i virkeligheden til allersidst. Jeg vil bare lige tak, Sana, for den rigtig fine overgang. Så nu har Leila snakket om, så at sige, hvad ligger der i CSRD, hvad ligger der i ESRS, og hvordan forholder man sig særligt til så at sige, den emnespecifikke standard, der er arbejdstager i værdikæden. Men næste skridt, og i virkeligheden det, man så skal bruge den viden til, det er jo at gøre det operationelt i ens virksomhed. Og det er det, jeg vil lige snakke en smule til nu her. Fordi vores tilgang til CSRD og ESRS, det er udviklet på baggrund af en lang række projekter, som vi har kørt i løbet af de seneste år, med en række af Nordens største virksomheder. Og vi har gjort os en masse erfaringer, vi har fundet ud af noget, vi synes er best practices, og nogle af de værktøjer, nogle af de processer, som vi går igennem, når vi arbejder med virksomheder, der skal sidde og lave den her dobbeltvæsenhedsanalyse, der skal sidde og indsamle al den her data, det vil vi dele med jer nu. Helt overordnet set, så kommer vi til at præsentere lidt omkring de scoringsnøgler, som der skal udvikles, og det er i virkeligheden den metodologi, som du efterspørger, Sana, kommer ind. Så kommer vi til faktisk at vise jer, så vi kommer til at hoppe ned i det Excel-værktøj, som vi har, det redskab, hvor vi laver, så at sige, selve dobbeltvæsenhedsanalysen, og sidst, men ikke mindst, så kommer vi også bare lige til at give et sneak peek på, så at sige, det værktøj, hvor vi håndterer, så at sige, datamangler, eller identificerer, hvad er det for nogle datamangler, der er. Og igen, det her, det er nogle værktøjer, en tilgang, som er udviklet hen over de sidste par år, så vi håber, at flere af jer vil finde inspiration i det, og selvfølgelig stille spørgsmål til det, hvis der skulle være nogle af dem. Som jeg har været inde på efterhånden, så er scoringsnøglerne, så at sige, den tværgående, gennemgående metodik, for at når I laver den her analyse, kan differentiere mellem, hvad er væsentligt, og hvad er ikke væsentligt. Hvis man kigger, så at sige, ned og scoringsnøgle, det kan være, andre bruger en anden term for det, men summa summarum er, at det faktisk er noget af det eneste, vi har fra FRAG, i forhold til sådan noget helt clear guidance, i forhold til, hvordan er det, man skal lave sin dobbeltvæsenhedsanalyse. Det, de foreskriver, det er, som Leila var inde på, da hun fortalte om dobbeltvæsenhedsanalysen, at man skal kigge på virkning, altså det, vi kalder impact, og så kigge på de finansielle risici og de finansielle muligheder. Det skal man så gøre ud for en række, så at sige, faktorer, nemlig skala, altså hvor slem er den påvirkning, der forekommer. Omfanget, hvor stort et areal, hvor mange mennesker, eller hvor meget natur omfatter det. Og så den uoprettelige karakter. Altså er det noget, vi kan gøre noget ved for eksempel ved at gå ud i en eftermiddag og samle skrald i nabolaget, eller er det et stort oliespild, som kræver mange år for ligesom at rette op på de skader, der er sket for naturen. Og ligeledes skal man naturligvis også have, så at sige, sandsynligheden for, om noget forekommer eller ej. Så det er de 4 kategorier, når vi kigger på så at sige, påvirkningssiden, som vi mener, eller som FRAG også siger, at man skal kigge på. Udover der på påvirkningssiden, så er det selvfølgelig også behov for en scoringsmetode for henholdsvis de finansielle risici og de finansielle muligheder. Og her er det rigtig vigtigt, at de afspejler virksomhedens eksisterende tilgang til risikovurdering, fordi jamen, jeres SAS-rapportering, den skal jo følge jeres rapportering af jeres eksisterende rapportering. Ja. Det vi også ligesom arbejder med, det er, at vi har 10 scoringsnøgler, altså en for hver af de emnespecifikke standarder, som Leila gennemgik tidligere. Det vil sige, at vi har 5 scoringsnøgler for E, 4 for S og 1 for G. Og det gør, at vi kan lave en meget mere detaljeret, så at sige, analyse, når vi først går i gang med dem. Og det er altid godt lige at være helt sikker, men de her scoringsnøgler, det er altså noget, der skal udvikles, før man går i gang med selve analysen, fordi man kan ikke rigtig, det giver ikke mening at ændre på metoden efterfølgende. Det er også vigtigt for mig at nævne, at selvfølgelig skal, så at sige, jeres resultat af jeres dobbeltvæsenhedsanalyse, den skal jo godkendes af en ekstern revisor, og det er også her, hvor scoringsnøglerne, de er rigtig, rigtig vigtige.
Og ikke mindst så gør det muligt faktisk med sådan nogle scoringsnøgler, ved at have udviklet dem, at man kan sammenligne på tværs af sine kategorier. Altså et emne i E og et emne i S for eksempel. Så det var meget kort omkring scoringsnøglerne. Her har jeg ligesom inkluderet et eksempel, hvor man kan se scoring fra 0 til 5, hvor at 0 det er ingen påvirkning, eller noget, der er meget let at afhjælpe, hvorimod 5 det er en absolut virkning, som blandt andet kan komme med så at sige, store omkostninger for virksomheden med mere. Det er igen noget, som virksomheder selv skal gå ud og udvikle, medmindre man kan anskaffe sig det på andre måder. Det var som sagt meget, meget kort omkring vores scoringsnøgler. Nu vil jeg lige stoppe med at dele min skærm et øjeblik, og så vil jeg dele den igen, for lige at vise, så at sige, det værktøj, som jeg fortalte, at vi har. Og igen, skriv endelig, hvis der er spørgsmål i chatten, så kigger vi på dem bagefter. Jeg kan se faktisk, at Karina har et spørgsmål. Lad mig lige åbne det, inden jeg hopper videre. Hvordan bruger I scoringsnøglerne til positive indvirkninger? Det er et rigtig godt spørgsmål, og i virkeligheden så skal de scoringsnøgler, de skal på samme måde, ligesom selv, hvis nu det er noget, der er en negativ påvirkning, jamen så flipper man den i virkeligheden rundt og siger, jamen hvis det er en positiv indvirkning, virksomheden har, så er den ligesom vendt 180 grader, hvis det giver mening. Så de skal minde rigtig meget om hinanden. Man skal selvfølgelig ikke favorisere, så at sige, de mulige positive indvirkninger, der kan være. Jeg håber, det giver mening at besvare dit spørgsmål, Karina. Lad mig lige dele min skærm igen. Yes. Så nu er vi hoppet ind i det store Excel-værktøj, som vi har udviklet her i Nordic Sustainability, og som er gennemtestet med en lang række virksomheder, som vi var inde på lidt tidligere. Jeg kan ikke nå at gennemgå det hele. Det tror jeg også, det vil tage det meste af dagen, hvis vi skulle gøre det, så det dropper vi. Men helt overordnet set vil jeg bare... lige om lidt, der kommer jeg til at zoome ind, for jeg ved godt, at man ikke helt kan læse, hvad der står, men sådan helt overordnet set, så har vi så at sige et ark, hvor vi har samlet alle kategorierne for E, 2 ark for S, hvor vi har differentieret mellem arbejdstager i egen arbejdsstyrke, og så arbejdstagere og andre sociale forhold i ens værdikæde, og sidst men ikke mindst, så at sige, et ark, der handler om forretningsetik og ledelse, altså det vi kalder governance. Og igen, det er en god måde at opdele det på, sådan så det bliver overskueligt, fordi når der er de her 90 plus emner, man skal kigge igennem, så er det ret vigtigt, at man ikke drukner i processen samtidig. Men ellers så er opdelingen den samme på tværs, så jeg har lige zoomet ind her og hoppet ind i dem, der handler om E. Helt ude til venstre, der kan I så se, jamen det er alle de emnespecifikke punkter, som man vil skulle ind på, blandt andet, og nu står det på engelsk, Climate Change Mitigation og Adaptation, men det vil også være sådan noget som energi, eller ens forurening, eller skulle der være noget mikroplastik, man udleder, eller er der en eller anden effekt, man har på ens biodiversitet eller lokalområde. Så det har vi angivet her ude til venstre. Så det første, man gør, det er at kigge på, jamen er det en positiv, eller er det en negativ virkning, som virksomheden har på sin omverden? Og er det en potentiel, eller er det en faktisk? Fordi det har en indflydelse på den scoring, man skal lave. Selvfølgelig, hvis det er en faktisk påvirkning, der forekommer, jamen, så skal man ikke angive en sandsynlighed, fordi den vil jo selvfølgelig være 100%, fordi det allerede sker. Og så er det her, scoringsnøglerne virkelig kommer til sin ret, fordi man skal score. Nu har vi valgt at arbejde med en score fra 0 til 5. Og hvis vi ændrer lidt på det her, kan I se, jamen så vil værktøjet selv angive om noget af, nu bruger vi så de engelske termer her, immaterielt. Det er jo så væsentligt eller ikke væsentligt, som vi kalder det på dansk. Det vigtige er jo selvfølgelig, at den her scoring, den ikke er taget ud af den blå luft. Og det er også derfor, at vi har i vores værktøj ligesom angivet, jamen her kan man skrive, hvad er det for en impact, der forekommer, og ikke mindst, hvad er det for en rationale, der ligger bag, hvorfor man har scoret den på det skala, det omfang og den uoprettelige karakter, man nu engang har givet den. Det er også noget af det, der ligesom kommer til at sikres igen, at jeres revisorer i sidste ende vil godkende det.
Jeg så også lige, at der var et spørgsmål i chatten omkring, jamen, hvad gør man, når man ikke har fuldstændig data i sin værdikæde? Og det er her, det er rigtig, rigtig rart at have skrevet det ned, sådan, så man ikke bare har givet det en 4, uden at vide hvorfor. Så kan man angive sit scoringsrationale, at det er baseret på generiske industridata, der er tilgængelige, og ikke så at sige specifik data fra ens egne leverandører. Det kan man så opdatere, så man løbende begynder at lave den her, så at sige, dobbeltvæsentlighedsanalyse, måske ikke en gang om året, men altså løbende, eller når der sker store ændringer, for det er jo også det, SAS, de foreskriver, at det skal man gøre. Så anbefaler vi også, at man i sit værktøj, så at sige, angiver, jamen, inden for hvilket år forekommer det, er der nogle andre, så at sige, linker det til nogle af de andre punkter, som vi også rapporterer på, og så særligt, om der er nogle forbindelser med jeres, så at sige, forretningsmodel. Fordi det var, som Leila var inde på, noget af det, der kan være med til at drive, at det ikke kun bliver en skrivebordsøvelse, en rapporteringsøvelse, men faktisk noget, der kan skabe en værdi i jeres virksomhed. Så har vi også, igen, jeg kan ikke gennemgå dem alle sammen, så jeg håber, I bærer over med mig, men vi har inkluderet en kolonne, der hedder mitigerende handlinger. Og grunden til, at vi har det som en særskilt kolonne, og ikke umiddelbart som en del af scoringsrationalet, det er fordi, at vi kan se i SAS'erne og i de seneste implementeringsguides, som dog ikke helt er godkendt endnu, men at mitigerende handlinger, hvis det er en faktisk påvirkning, der sker, den ikke må indgå som en del af rationalet. Men derfor kan det stadig være rigtig rart internt at gøre sig bevidst omkring, og også for auditorerne, så at sige, om der er nogle handlinger i spil allerede for at sikre, at man minimerer den påvirkning, der forekommer. Så her der snakker vi lidt, så at sige, om den virkning, som virksomheden havde ud mod omverdenen. Så skal man selvfølgelig også score på de finansielle risici og på de finansielle muligheder. Vi har i vores værktøj inkluderet begge to, fordi noget kan jo faktisk godt både være en finansiel risici og en finansiel mulighed. Det værktøjet i virkeligheden skal kunne, og igen, hvis det er noget, I skal ud og lave selv, så er det selvfølgelig, at det skal kondensere og strukturere, så at sige, alle de her findings-resultaterne på en nem overskuelig måde. Så I kan se her, jamen, så har vores værktøj automatisk et overblik over, hvad er væsentligt, hvad er ikke væsentligt, og hvor er det væsentligt henne. Det der er jo med SAS'erne, det er, jamen, hvis det bare er væsentligt på den ene akse, altså enten på, så at sige, den finansielle del, eller på påvirkningsdelen, jamen, så skal man begynde at rapportere på det. Og her har vi så inkluderet, hvad er det så for nogle oplysningskrav, der knytter sig til hver af de her emner. Og det er jo i virkeligheden, om et øjeblik hopper over i vores dataværktøj, så I lige kan se en endnu mere udførlig, så at sige, måde, hvor man arbejder med det på. Det jeg blot lige vil vise, også i forhold til at lave sådan at give et overblik, det er, at vi anbefaler klart, at man i sit værktøj inkluderer, så at sige, en sammenfatning, sådan, så man kan se, hvor mange områder er væsentlige, hvor mange områder er ikke væsentlige, hvor mange er faktiske, og hvor mange er potentielle. Ja, igen en meget hurtig gennemgang i et meget omfattende værktøj, men det er helt klart, det at have det her værktøj, det er fuldstændig essentielt for, at man kan lave en dobbeltvæsentlighedsanalyse, som både giver værdi til virksomheden, men som også kan gennemgå, så at sige, tredjeparts verificering af en auditor, en revisor. Jeg lovede også at vise, så at sige, vores data gap værktøj, som vi kalder det internt her. Her der overflytter man selvfølgelig, hvis vores værktøj gør det automatisk, men hvis man laver det selv, jamen, så skal man lige angive selvfølgelig, hvad er det for nogle emner igen, der er væsentlige på dansk, og hvad for nogle, der ikke er væsentlige. Når man så ved, hvad for nogle, der er væsentlige, og hvad for nogle, der ikke er væsentlige, så skal man selvfølgelig begynde at rapportere på det, og det skal man gøre for alle de emner, der er væsentlige. Lige på nær selvfølgelig emnerne i E1, som man skal rapportere på, uanset hvad. Men hvis vi bare hopper ned i for eksempel E2, jamen så kan I se her, hvad er det for nogle oplysningskrav, der er, men også hvad er det for nogle paragrafer og anvendelseskrav, der er. Og det vil så variere lidt, om det er kvalitative eller kvantitative. Hvis vi hopper over, nu springer jeg lige lidt i det, men over til S2, så kan I se her, som Leila var inde på tidligere, at alle de datatyper, som man skal rapportere på, hvis man har et emne væsentligt i S2, de er en kvalitativ karakter. Det I også vil kunne se, som vi har brugt tid på at inkludere i vores værktøj, det er, jamen, hvis bare et emne i S2 det bliver væsentligt, jamen så
trigger det, for at bruge et godt engelsk ord, at man skal rapportere på alle de her datapunkter, oplysningskrav. Og det kan for nogen være meget overvældende, det forstår vi godt. Men det, der også er værd at bemærke, det er jo selvfølgelig, at når man skal skrive det, særligt når det er kvalitativt, så nogle gange så kan en enkelt politik eller en enkelt handling, det kan dække over flere, så at sige, datapunkter på samme tid. Så det er derfor, at det er rigtig vigtigt, at man laver et godt værktøj, eller man anskaffer sig et godt værktøj, så man ikke drukner eller ligesom mister modet, inden man er gået i gang. Det man selvfølgelig også skal angive i sit værktøj, netop for at kunne komme videre til rapporteringsdelen, det er om, har vi allerede den her data, og rapporterer vi på den? Har vi måske den her data, men vi rapporterer ikke på den endnu? Er den data, vi har, den er ufuldstændig, eller den er manglende? Og det kommer lidt tilbage til et af de spørgsmål, der var i chatten. Jeg vil sige, jamen, det kan godt være, at et område er væsentligt. Det har vi defineret ud fra, så at sige, industrispecifikke eller industrigeneriske datapunkter, men så skal vi så efterfølgende så ind og markere og sige, okay, vi har rent faktisk ikke den granulerede data, som vi skal bruge, og derfor så kan vi så angive, at den mangler vi at anskaffe os. Og så anbefaler vi også, at man i sit værktøj inkluderer, så at sige, hvorhenne i ens organisation bor det her, og hvem har den nødvendige viden. Igen et rigtig, rigtig vigtigt parameter i forhold til at kunne få det her igennem godkendelse af en revisor. Så jeg vil lige stoppe med at dele skærmen, og så lige dele et andet slide igen. Skal jeg håbe, at den kommer ordentligt op. Det gør den forhåbentlig der. Fordi, ja, så nu har vi været en tur rundt i værktøjene. Som sagt, så har vi arbejdet med det her i ret mange år. Og det sidste, så at sige, nye skud på stammen inde hos os, det er, at vi har destilleret, så at sige, vores viden og vores værktøjer ind til, så at sige, en bootcamp eller en accelerator, om man vil, hvor vi i virkeligheden hjælper virksomheder med at gøre det arbejde, som ESRS-standarderne de tilskriver, at man skal arbejde med. Og vi har allerede begyndt at have nogle virksomheder igennem, og der er ikke nogen tvivl om, at det som et alternativ til at skulle starte helt fra bunden selv og udvikle de her værktøjer, så er det et rigtig, rigtig godt sted at starte. En god måde ligesom at komme i gang med den her rejse. Simpelthen ofte fordi, at det er en helt anden metodik, som skal ind, når man arbejder med SAS, end hvad man har gjort tidligere, selvom man måske har haft en anden form for ESG-rapportering, eller hvis man har været en del af UN Global Compact. Så de krav, som vi lige har været igennem, det gør bare, at det er rigtig, rigtig godt, eller rigtig vigtigt at komme godt fra start. Så sådan helt overordnet set, jamen så har vi noget undervisning, blanding mellem fysisk og online, det kommer ind på om et øjeblik, hvor man bliver undervist blandt andet af eksperter, såsom Leila og andre af vores kollegaer herinde, der har siddet med det. Vi vil i løbet af forløbet ligesom hjælpe jer med at prioritere, hvad der er nice to have, og hvad der er need to have, altså hvad for noget data skal man have, når man også snakker ud i værdikæden, hvad kan man nøjes med, hvad for nogle kilder kan man gå til, for i virkeligheden at få noget retvisende data, som måske ikke er specifikt på ens egne, så at sige, leverandører. Og så bliver man del af et netværk af andre bæredygtighedsprofessionelle, som også deltager på forløbet, og som man så vil kunne spare med både under og efter forløbet. De værktøjer, som vi lige har vist, det er bare nogle af de værktøjer, som man vil få, og det er ikke noget med, at det er sådan en subscription-model eller lignende. Man får simpelthen værktøjerne og ejer dem efterfølgende. Helt overordnet set, jamen så starter vi næste hold den 9. april og slutter til den 11. juni, så man kan nå at blive færdig både inden sommerferien og inden folkemødet, fordi der ved jeg også, at der er sikkert rigtig mange af jer, der har travlt til den tid. Vi har som sagt 4 fysiske moduler, hvor vi hele tiden arbejder os videre ind i noget af det, der ligger i dobbeltvæsentlighedsanalysen. Starter først med det, der ligger under klima og miljø, og går derned til det sociale og de ledelsesmæssige. Men inden vi gør det, så kigger vi selvfølgelig på at kortlægge virksomhedens omverden, afgrænse jeres værdikæde, kigge på, hvad er det for nogle interessenter, som er vigtige, der skal involveres igennem processen. Og når vi ligesom har lavet
den her så at sige dobbeltvæsentlighedsanalyse, så kigger vi også på, hvordan kan I gå fra skridtet fra validering, til at virkelig, at det kan blive en strategisk driver i virksomheden. Fordi vi ved, at rigtig, rigtig mange, der sidder med det her ude i virksomhederne, det er jo bæredygtighedsprofessionelle, som virkelig brænder for at gøre en forskel. Så derfor kommer vi også i høj grad til hele tiden at tænke på og hjælpe jer med, hvordan kan I i virkeligheden få, så at sige, intern opbakning i organisationen for at kunne tage det her videre. Som sagt, så har vi også 3 online Q&A-sessioner, som ligger imellem. Det vil sige, at I med mangel på bedre ord får lidt lektier for hjemme, nogle opgaver, som I får gavn af at udføre på jeres virksomhed, og så får I mulighed for at stille spørgsmål til nogle af de eksperter, som vi stiller til rådighed, sådan så I hele tiden kan komme videre, sådan så faktisk, når I står til sidst i forløbet, jamen står med et mere eller mindre færdigt produkt. Som sagt, så har vi et par ledige pladser tilbage på vores næste hold. Vi prøver at holde det småt, sådan så at vi virkelig kan give en personlig sparring til alle virksomhederne, der er med. Det forløber over 9 uger, og som virksomhed, så skal man så regne med, at man bruger 30-40 timer hen over de 9 uger, alt efter mange deltagere, man sender med. Man kan have 1-3 deltagere med. Det foregår som sagt inde i København, lige ved Nørreport station, så tæt på tog og metro. Udbyttet vil i virkeligheden være, at man får en værktøjskasse med 7 værktøjer, som hjælper en i alle skridtene for både at udvikle så de scoringsnøgler, både på så at sige påvirkningssiden, men også på den finansielle side. Man får værktøj til dobbeltvæsentlighedsanalyse og til data gap screening, og så får man også hjælp og værktøjer til, hvordan man laver sin værdikædeanalyse og afgrænsning, og ikke mindst, hvordan man tager en ny form for dialog med sine interessenter. Og igen, det her faglige netværk kan vi allerede se virkelig har et udbytte, så det kan man også glæde sig til at få del af. Til de, der melder sig til, som synes, det kunne være interessant, jamen så hvis man er med på det her webinar, jamen så giver vi en rabat på 10%, hvis man melder sig til inden 7. marts. Så kontakt os endelig efterfølgende, hvis det er noget, som I tror kunne være interessant for jer, så tager vi selvfølgelig gerne en opfølgende snak om det. Men som sagt, hvis I ved, det er noget for jer, så tog ikke for længe. Vi har som sagt kun et par ledige pladser tilbage. Og nu vil jeg lige mute og give ordet til Andreas, som sidder og fulgt med i chatten, og som forhåbentlig har skrevet nogle af de mange gode spørgsmål ned, som I har stillet undervejs. Så Andreas. Tusind tak, og ja, der har været rigtig mange gode kommentarer og spørgsmål inde i chatten, og jeg tror egentlig, et godt sted at starte vil være, hvis I kunne uddybe lidt mere, hvordan det forankres i virksomheden. Jeg kan se, at både David og Mari har spurgt ind til, hvordan man ligesom kan få proces, hvordan kan man få virksomheden motivation ved ens medarbejdere, og hvordan kan man klargøre virksomheden til hele den her rapportering. Ja, det er et godt spørgsmål. Tak for det. Jeg kan lige lægge ud, og så kan det være, at Leila vil supportere. Man kan sige, det er altid en udfordring, kan det være, fordi at for mange vil det føles som et ekstra pres, en ekstra arbejdsbyrde, lige pludselig at skulle forholde sig til bæredygtighed på den her måde. Vi ser det som en positiv ting i virkeligheden, det at bæredygtighed ikke længere bor i en isoleret afdeling i virksomheden, men i virkeligheden bliver noget, der skal forankres i alle dele af organisationen. Og det kræver selvfølgelig lidt arbejde, og det er jo igen meget specifikt inden for den enkelte virksomhed. Hvad er det for nogle så at sige, organisationsstrukturer, I har? Når vi laver vores acceleratorforløb, så er det blandt andet noget af det, både når vi laver vores acceleratorforløb, men også når vi kører så at sige en-til-en projekter med nogle af vores kunder, så er det noget af det, vi bruger rigtig, rigtig lang tid på, netop at sørge for, at de rigtige interessenter bliver involveret på de rigtige tidspunkter. Så jeg vil anbefale i hvert fald som udgangspunkt, at man holder nogle opstartswebinarer og prøver at brække det ned i nogle bidder, som er overskuelige. Og netop også måske ser, som flere af jer har været inde på i chatten, så at sige, hvad er det for et potentiale, der i virkeligheden ligger i at arbejde med bæredygtighed på den her måde. Men der er ikke nogen tvivl om, at al forandring er svært lige i starten. Så der er ikke et endegyldigt svar på, hvordan man lige gør det. Jeg ved ikke, Leila, om du har noget at tilføje. Jeg synes, du dækkede det rigtig godt. Så er der også flere, der spørger ind til disse værktøjer,
Jeg tror godt, det kan virke lidt uoverskueligt måske, når man ser det her. Så hvor meget viden skal man have på forhånd for at kunne bruge dem? Både for at kunne bruge værktøjerne, men jeg tror også, det vil være rart for flere at vide, hvor meget skal man bruge af viden, inden man kan melde sig til acceleratorprogrammet. Ja, den vil jeg også meget gerne svare på, og tak for det spørgsmål. Som sådan, så skal man ikke rigtig have noget viden, inden man melder sig til på acceleratoren. Vi anbefaler, at de deltagere, der er for en pågældende virksomhed, det er nogen, som enten sidder direkte med bæredygtighedsrapporteringen i virksomheden, eller i hvert fald sidder i bæredygtighedsafdelingen, gerne Head of Sustainability eller en lignende stilling i virksomheden. Så det eneste krav, der så at sige det er, at man arbejder med bæredygtighed, og at man så at sige har kendskab til den virksomhed, som man så skal lave arbejdet for. Vores opgave, hvis vi kigger fra acceleratorperspektivet, det er jo selvfølgelig så, at i løbet vi kommer til at have et opstartsmodul, og så kommer vi så til at have modul 1. Og vi kommer til at gøre en dyd ud af hele tiden at brække værktøjerne ned på en overskuelig måde, så vi tager et skridt ad gangen. Det er også derfor, at den undervisning, vi kommer til at køre, det kommer til at være en blanding mellem så at sige, præsentationer, ny viden, som I vil få, men også at I sidder og arbejder direkte med værktøjerne, og efterfølgende kan stille spørgsmål til dem, så vi tager nogle plenum samtaler. Og i virkeligheden besvarer det faktisk også lidt det foregående spørgsmål, der var i forhold til, jamen, hvordan får man det her forankret internt i virksomheden? Fordi når vi så sidder flere virksomheder sammen, jamen, så vil vi kunne tage en dialog omkring, jamen, hvad gør I? Hvad har I prøvet, der fungerer? Hvad har I prøvet, der ikke fungerede? Så på den måde, så skal man ikke vide alt om værktøjerne, man skal ikke vide alt omkring lige præcis, hvordan man får det her forankret, før man melder sig til på acceleratoren. Det er i virkeligheden åbent for alle. Og grunden til igen, vi har lavet det i Excel, det er fordi, at det er der, vi formoder, at de fleste, så at sige, kan finde ud af at arbejde allerede og har en daglig dag i. Så ja. Så bliver der også spurgt ind til de her scoringsnøgler, og hvordan de ligesom laves, og hvordan de tilrettelægges, så de passer til virksomheden og til virksomhedens risikovurdering også. Og jeg tror også, at kunne det være rart at få mere information omkring, hvor meget skal man ligesom vide om risikovurdering, hvor moden skal man være i forhold til, skal man have et komplet og uddybet risikovurderingsframework i sin egen virksomhed, eller er det muligt på en anden måde at få det tilpasset bæredygtigt? Den kan jeg snakke lidt ind i. Så først og fremmest vi har de her 10 forskellige scoringsnøgler, som er en metodik for hver eneste standard. Og de er som sagt baseret på det her skala, på engelsk scale, scope and irremediable character, så hvor grov er ligesom den her væsentlighed, man har fra en skala fra 1 til 5. Og der kan man tænke på, at 0'et eller 1-tallet er ligesom best case, hvor det så bliver værre og værre 1 til 5, som er mere eller mindre worst case. Og også med omfanget, så scope-delen, så op ved et 1-tal er det en meget lille del, det påvirker, hvor ved 5, så kan det være, at det påvirker alle eller et kæmpestort naturområde. Sammen med uoprettelige karakteren, så kan det være, at det er meget nemt at gøre noget ved det, eller det kan være, at det er rigtig svært at gøre noget ved det og tager lang tid. Så det er lidt den måde, de er sat op på. Og vi har lavet nogle generiske nogle for hver standard. Man kan også godt vælge at indføre nogle specifikke krav, som er designet til ens egen virksomhed, men vi har lavet nogle, som sådan burde fungere og har fungeret for alle virksomheder. Og så det anden del af det, du spurgte til, det var så den finansielle del. Så ESRS, det ligger op til, at man skal align, når man laver ens, så man har både den her virkningsvæsentlighed, og så har man også den finansielle del, og de lægger op til, at man skal align det med ens nuværende risikovurdering, og måde man vurderer risiko på. Hvis man ikke har en, så har de også nogle emner, som man allerede nu kan kigge på, som vi så også har i vores finansielle scoringsnøgler, som er for eksempel sådan noget, den finansielle tab, det kan være ens omdømme, compliance kan være et emne, så de har nogle forslag til, hvilke emner man kan inddrage, hvis man ikke allerede nu har en måde at vurdere finansiel risiko på. Men det kan være en rigtig god idé at bruge den, man allerede har, for at der ikke er de her
der sker allerede så mange forandringer i ens virksomhed, når man skal til at arbejde med ESRS og til at vurdere det på de her 2 dimensioner. Så hvis man kan låne noget af det, man allerede gør, og bruge noget af den viden, man allerede arbejder med, så kan det være et rigtig godt udgangspunkt også. Super svar. Så er der også flere, der kommenterer og stiller spørgsmål omkring datapunkter, og hvordan det kan godt virke, tror jeg, lidt uoverskueligt eller lidt uigennemsigtigt måske, hvad og hvordan der skal rapporteres, når der for eksempel bliver sagt, at hvis et emne i S2 er væsentligt, så skal man rapportere på alle underemnerne. Så jeg tror måske, det kunne være super rart, hvis I kunne uddybe lidt, hvad betyder det, og på hvilke måder skal det rapporteres, hvad skal det rapporteres på, og hvad betyder det, når noget er kvalitativt, og noget andet er kvantitativt? Også et super godt spørgsmål, og godt I hiver fat i det her med den her S2, nu når vi også dykket lidt ned i den. Så det her med, at hvis bare et af de her underemner er væsentligt, at man så skal rapportere på alle datapunkterne, det hænger faktisk rigtig godt sammen med, at alle de her datapunkter, de er kvalitative datapunkter. Så i standarderne, så står der for eksempel, for dine materielle påvirkninger, så skal du rapportere på politikker. Så det vil sige, eller så skal du rapportere på processer, eller de foranstaltninger, du har på plads. Så det vil sige, når du laver dine politikker baseret på ESRS' krav, så skal du gøre det for de emner, som der er relevant for en. Så den har ikke, som måske når man kigger ned i meget af de miljømæssige standarder, for eksempel i E1 om klimaforandringer, så skal du specifikt rapportere på, når du så har, skal du specifikt rapportere på dine emissioner. Så det hænger så sammen med, hvis nu du har fået det emne, der hedder Climate Change Mitigation, som en væsentlig påvirkning, så skal du for eksempel rapportere på det. Så der er nogle af de her emner, som linker specifikt til nogle datapunkter, hvor i den som ESRS 2, så er det nogle ret generelle og mere kvalitative ting, man skal formulere omkring ens væsentlige emner, men den linker ikke specifikt til de arbejdstimer eller den diversitet, der er i ens arbejdskæde, men mere hvordan man håndterer og arbejder med de emner, der er væsentlige generelt. Super. Så er der også nogen, der spørger ind til mere de praktikaliteterne omkring acceleratorprogrammet. Så hvilke sprog er det på, og vil man få adgang til værktøjerne, så man kan beholde dem, og vil man også kunne ændre i værktøjerne, hvis man gerne vil det? Ja, jeg ser også nogle af de spørgsmål i chatten, og det er rigtig, rigtig godt, at de spørger, beklager, hvis det ikke var helt klart til at starte med. I forhold til, hvad for et sprog acceleratorprogrammet bliver kørt på, så bliver det primært, eller det bliver i første omgang kørt på dansk. Ja, dog vil jeg sige, at de fleste af vores værktøjer, i hvert fald til dobbeltvæsentlighedsanalysen, de er på engelsk, som I måske lader mærke til. Og det er simpelthen fordi, vi stadig mangler, så at sige, ESRS-standarderne på dansk i en ordentlig, så at sige, oversættelse. Så derfor venter vi også med at, så at sige, opdatere vores værktøjer til dansk indtil da. Men undervisningen og så at sige, de samtaler, vi kommer til at tage i løbet af forløbet, det vil være på dansk. Ja, så i forhold til det her med, om værktøjerne, de vil aldrig skulle opdateres. Nu nævnte jeg også selv, at vores værktøjer, de er blevet opdateret en del gange i løbet af de år, som vi har brugt dem. Så som udgangspunkt, så får man den nyeste version fra vores side af. Men det stopper selvfølgelig ikke jer i at lave nogle modifikationer til værktøjet, som i takt med, at I lærer det at kende og bliver så at sige superbrugere i det, så kan det være især, når man for vores virksomhed giver det faktisk rigtig, rigtig god mening at have den her ekstra kolonne inkluderet, fordi den hjælper os lige med at tydeliggøre en påvirkning eller et rationale, som man gerne vil. Og der var også et spørgsmål omkring, at man kun kan få adgang til de her værktøjer igennem et forløb. Jeg kan sige, som udgangspunkt, ja, det eneste så at sige, andet alternativ, der er, det er, hvis vi går ind så at sige, og laver en fuld dobbeltvæsentlighedsanalyse og et data gap-analyse. Men så er det ikke på samme måde jer, der udfører arbejdet, så det er i højere grad os, der udfører arbejdet. Og så kan vi heller ikke gøre det til den samme pris, som det, at man kan sige, at acceleratoren er sat til. Så
det man i virkeligheden i høj grad betaler for, det er værktøjerne. Og der af samme grund vil de selvfølgelig ikke, så at sige, blive offentligt tilgængelige, men det er noget, man kan så at sige anskaffe sig gennem at være en del af acceleratoren. Vi sælger dem ikke, så at sige, eller deler dem ikke, så at sige, uden så at sige, det her undervisningsforløb som udgangspunkt, fordi der er stadig noget forståelse, der er nødvendig for, at man bruger det på den rigtige måde, for at man så at sige, arbejder med rationalerne på en måde, hvorpå at processen i høj grad kan komme igennem, så at sige, den her revision. Lige et andet spørgsmål, jeg ser, der er i chatten, det er, hvor sætter man sit threshold, altså sin grænse i forhold til den scoring, i forhold til, hvornår er noget væsentligt, og hvornår er noget ikke væsentligt. Som udgangspunkt, så siger vi altid, at medmindre der er en et rigtig godt argument for det, så skal grænsen sættes lige omkring 2. Så det vil sige, at hvis det har en samlet score på over 2, så vil det bonge ud som væsentligt. SAS skriver ikke nogen steder decideret, måske de kommer med de nye implementeringsguide, hvordan præcis man skal sætte sit threshold, men man skal i hvert fald kunne argumentere for, hvorfor man har sat det der, hvor man har sat det. Og alt andet lige, så tror jeg, og det er også det, vi fornemmer med så at sige, den nye fokus på bæredygtighedsrapportering, at der vil være så at sige øget transparens, eller der vil i hvert fald være et ønske om øget transparens for ens eksterne interessenter i forhold til, hvordan laver man så den her dobbeltvæsentlighedsanalyse. Så hvis man for eksempel er en virksomhed, der arbejder i olieindustrien og har sat sin grænse på 4, så bliver det svært så at sige, at argumentere for det, både over for sine eksterne interessenter, men måske også over for de revisorer, der vil skulle godkende så at sige, hele ens metodik. Andreas, jeg ved ikke, om der er et sidste spørgsmål, vi kan nå, eller om vi bliver nødt til at runde af nu her. Nej, jeg tror måske et sidste... Jeg tror måske et sidste godt spørgsmål vil være at fortælle lidt omkring, hvilke netværk man vil kunne få igennem acceleratoren. Sådan, hvem er de virksomheder, der er i fokus nu, og hvilke lokalt netværk vil man kunne få i forhold til at... Du nævnte tidligere noget med, at der vil være sparring. Hvordan vil det fungere? Ja, godt spørgsmål, og et fint sted at slutte af. Så at sige, den sparring, man vil få, det er primært så at sige på selve modulgangene, og så i de Q&A's, som vi har imellem hvert modul. Det er her, hvor vi stiller vores eksperter til rådighed, sådan, så man kan gå ind og stille spørgsmål, både så at sige omkring værktøjerne, metoden, men også så at sige spørgsmål direkte til, hvordan skal man så gøre for sin pågældende virksomhed. Vi kan selvfølgelig ikke gå ind og decideret verificere, at jeres scoringer er korrekte, men det vi vil gøre, det er, at vi vil facilitere så at sige, en dialog også med de andre, så at sige, som er deltagere på acceleratorforløbet, for ligesom at se, jamen, hvordan forholder de sig til scoringen, og så videre. Ja. Og så i forhold til det her netværk, man bliver en del af, jeg kan sige, nu vil jeg ikke løfte sløret for hvilke andre virksomheder, der er med på acceleratoren, men det er store danske virksomheder i regnskabsklasse store C, som allerede har tilmeldt sig, og det er jo dem, man så både under forløbet vil kunne spare med. Vi kommer også til ligesom at lave nogle, lad os kalde det arbejdsgrupper, så man kan have en endnu tættere så at sige, sparring med. Og så vil vi ligesom have et alumni-netværk, som man bliver en del af, sådan, så man hele tiden kan holde sig ajour med, hvad for nogle nye tendenser er der, hvad for nogle forandringer er der sket. Jeg så også, der var et spørgsmål omkring det her CS-triple-D, og det er ikke noget, vi har gået ind på så meget i dag, men det er en ny så at sige, del af lovgivningen, som kommer fra EU, og man kan sige, når man er en del af det her netværk, jamen lige så snart der kommer ny information omkring det her, så vil det selvfølgelig blive del i det her netværk. Så det er ligesom en måde kontinuerligt at holde sig ajour med processen, efter man har afsluttet forløbet. Ja, jeg tror umiddelbart ikke, at vi kan nå flere spørgsmål. Der skal også lige være tid til, at I kan nå at tage en biobreak og tage en ny kop kaffe, inden dagen den fortsætter. Så jeg tror, at jeg på vegne af både Leila, Andreas og mig selv siger tusind tak, fordi at I deltog på vores webinar her i dag. Vi håber, det har givet lidt indsigt i både så at sige, hvad er CSRD, hvad er ESRS, og særligt hvordan, hvis man er en virksomhed, der bliver ramt i anden bølge, hvordan man så skal forholde sig til det, og ikke mindst, hvordan man forholder sig til arbejdstager i værdikæden, som Leila så fint så at sige, beskrev.
Og selvfølgelig skulle I være interesseret i at komme med på vores accelerator, der starter her den 9. april, så meld endelig tilbage. Vi kommer selvfølgelig til at dele vores kontaktoplysninger, ellers tage et screenshot her på siden, men vi kommer til at sende det ud efterfølgende. Og så er det i virkeligheden, så at sige, først til mølle i forhold til, når vi har vores pladser fyldt op. Så vi håber, at nogle af jer, der har deltaget i dag, også vil være nogle af dem, vi ser på accelerator, når vi først går i gang med det. Men jeg tror, at det var det for os. Hold jer opdateret på vores YouTube og på vores LinkedIn, hvor vi hele tiden kommer med ny information og flere webinars. Og så vil jeg sige på gensyn indtil næste gang. Tusind tak for i dag.